I denne film skal vi se lidt på, hvordan vi kan tilpasse indstillingerne i programmet Vital, sådan at vi kan få mest mulig fornøjelse og udbytte af programmet. For eksempel hvordan vi skifter sprog eller blot skifter stemme og tempo for oplæsningen. Det kan vi alt sammen her fra toppen af skærmen, hvor jeg har parkeret bjælken til programmet Vital. Hvis du ikke ønsker at have bjælken liggende her, ja, så kan du også bare højreklikke og for eksempel slukke for parkeringen her. Så får du i stedet programmet liggende i et vindue her, som du kan flytte rundt med. Eller du kan højreklikke igen og parkere nederst. Ja, så får du programmet liggende her i bunden. Jeg vil have det her i toppen. Når vi skal skifte oplæser, ja, så kan vi gøre det på to måder. Enten ved at gå op her på den lille knap til venstre for rullemenuen. Og her har vi så en oversigt over de stemmer, som vi har til rådighed. Du kan for eksempel se her, at vi har 4 danske stemmer. Mette, Rasmus, Paul og Nana. Mens vi tilsvarende har en række engelske, tyske, franske og spanske stemmer. Og her til højre kan vi tilpasse nogle af indstillingerne for den oplæserstemme, som vi har valgt. På samme måde kan vi her i rullelisten også vælge mellem vores oplæsere. Men fordelen ved at bruge rullelisten her, er at vi kan tilpasse den med netop de stemmer, som du ønsker. Det kigger vi på lige om lidt. Når vi så vælger en anden stemme, for eksempel Heather, 1, 2, 3. Så præsenterer hun sig selv ved at læse en lille tekst op. Her 1, 2, 3. Og nu er programmet klar til at læse engelsk tekst for os. Så jeg kan for eksempel markere noget tekst her. Og for eksempel trykke F6 eller Ctrl+C for at få det markerede tekst læst op nu. Shooting range is open all day. Og på samme måde kan stemmen Heather også hjælpe os, når vi går i gang med at skrive på engelsk. How are you? Lad os prøve at høre en tysk oplæser. Jeg vælger Claus her fra listen. 1, 2, 3. Og markerer det i tyske tekst, jeg har stående her, og siger Ctrl+C. Schießstand ist ganztägig geöffnet. Så på den måde er det meget nemt at skifte sprog, og dermed også få skiftet den hjælp, som du har brug for. Det var lidt om, hvordan vi kan skifte oplæser, for enten at få en anden stemme, eller for at få et andet sprog. Her til højre for oplæserlisten, der har vi værktøjet for at justere hastigheden. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sådan. Det sidste vi vil indstille her er, hvilke stemmer der skal være med i vores liste. Og det gør vi her fra vinduet Vital Læseassistenten, som du finder her nederst på menulinjen, eller som du kan åbne ved at dobbeltklikke på ikonet her nederst til højre. Her i dette vindue vælger du oplæseroversigt. Og her i denne menu har vi så en oversigt, hvor der ud for nogle af disse navne er et grønt mærke. Du kan tænde og slukke for disse mærker ved at klikke på dem. Og hvis du samtidig sikrer dig, at der er vinget af her i feltet, brug kun favoritter i oplæseroversigten, ja, så kan du altså tilpasse oversigten lige efter dine ønsker eller elevens behov. Endelig så kan vi også vælge en stemme, for eksempel Heather, og omdøbe den, og så give personen et andet navn, eller måske skrive de nationale kendingsbogstaver efter navnet, for eksempel DK for Danmark, og sige OK. Og vælge skjul dig. Så kan vi her i vores oplæseroversigt se, at listen er blevet en smule kortere, og at der her ud for Heather er skrevet USA. Dermed kom vi omkring valg af stemmer og sprog samt tilpasning af disse, og vi fik set på, hvor enkelt det er at gå fra et sprog til et andet.